farfar jo ikke fuld, og det var da dejligt. Du var selv med i dag bekræftet, at du tilhører den kristne tro, og der er det at sige, Luna, at det kan forandre sig igennem livet, hvor meget og hvor lidt man tror, og der er kun en proces til at finde ud af, hvilke forhold man vil have til sin tro, og hvilken tro man vil have. Og det er helt sikkert på, at det finder du selv ud af. Vi har så også i dag givet Luna et nyt navn, fordi Luna kommer i efteråret for et halvt år siden og sagde, at hun også er ked af Luna, og bilder os ikke over nogen detalje. Det troede vi ikke på, det tror vi stadigvæk. Men nu har hun fået på, at hun gerne vil Luna Sofie. Og nu har hun fået mange idéer, og mange af dem holder ikke så længe, så vi lod den køre halvt år tid, og så har vi så i dag givet dig en konfirmationsgave, fordi hun var vedholdende. Så nu hedder hun altså Luna Sofie, der er nogle af jer, der er på Facebook. Ganske kort, det livshistorie, Luna, du blev født af to professionelle forældre, fordi vi havde øvet os på Simone, og du kom ind i familien på Gyldenstenvej, hvor du boede i et år. Lige fra starten, og det er det, der er underligt, det vil alle, der måske har flere børn, det er lidt barn vide, at det er så to forskellige børn, man kan få. Vi så det lige fra starten, du var stille og rolig og næst, og sorterer på en søvn. Og du var sad ved et halvt år og bare nydede, og så skulle du jo, da du var vores tid, skulle du i vuggestue, og du skulle i børnehave senere, da du blev 3. Og du var altid med at komme tidligt over, og vi skulle hente dig sengen og hurtigt ind, og du legede med alle mulige mærkelige folkeslag, og du var totalt forholdsfri, hvor Simone hun græd, hvis du kom til at sige siden af en eller anden retning. Du har altid været helt anderledes på den front. Det var bare med at komme afsted, og lejrskoler, og være beskidt, og rideskoler, og jeg ved ikke hvad. Så det har været noget helt andet. Du har utrolig mange venner, og du har også mange venner, vi kender, og det gør din mor lidt nervøs. Men i vores land har man jo venner på nettet, og du har rigtig mange venner i skolen, og du har også venner oppe i byen, og du er meget tit oppe i byen, og det er jo også en dejlig by. Så det er der ikke noget at sige til. Hvis man skal snakke lidt om dine egenskaber, så må jeg sige, at der er mange, der siger, at vi ligner hinanden rent fysisk. Og det vil jo komme dig til gode, så kan du blive model eller noget. Men vi ligner også hinanden på de indre linjer, hvis vi snakker humor, vi griner af de samme ting. Vi har også et meget flot og bedygtigt temperament, begge to, og det er også dejligt. Vi interesserer meget for historie og idé, og har lavet mange sjove ting sammen. For eksempel du er en lille smule nørdet, og det er jeg jo nærmest stolt af. Vi har været på Nationalmuseet flere gange, vi har været i Roskilde Domkirke til Kongen og Dronningegravene, og vi har været i Nordsjælland og på Gravhøj, og jeg ved ikke hvad. Og så ender vi altid med rådpladsen foran hotdog. Det er lidt mere normalt måske. En lille ting, der skal nævne her, det er Lunas fritidsinteresser. Det er et kapitel for sig. Igen adskiller hun så meget fra Simone, som Simone har gået til ridning siden hun var 3,5, og hun gør det den dag i dag. Luna har ikke på samme måde fundet den ting, hun vil gå op i. Til gengæld så har hun så, nu nævner jeg bare nogle få af tingene, hun har gået til svømning, hun har gået til badminton og skøjteløb, teater og til hest, og tennis og håndbold og breakdance og så videre. Hver gang vi har begyndt på en ny sport, så har vi jo engageret som moderne forældre, bakket op og købt den sports beklædning, ridestøvle eller svømmedragt eller skøjtedragt, nye skøjter, alt muligt har vi købt. Og derfor er vi jo tit blevet irriteret på Luna, når hun så efter en måned har fået ondt i hjernen, eller hvad hun har kommet, og sagt, at det havde hun nok ikke lige lyst til, og det var så bare i orden, hun stoppede det. Og nogle af tingene har hun prøvet de 2 gange, for eksempel ridning, det har hun prøvet de 2 gange, så der har vi genkøbt det et par gange, med bankens velvilje. Så Luna vidste godt, at vi var irriteret på hende over det med, at hun gik til så mange forskellige gange, og hun ikke holdt ved. Men så en dag for 4-5 år siden kom hun hjem på skolen og sagde, glædestrålende, nu vidste hun, hvad hun skulle gå til. Nu har hun fundet på det, og vi sad jo ved aftenbordet og var rigtig glade for, og nu havde Luna endelig fundet på noget selv, hun kunne gå til.
skal ikke trække det i langdrag. Der er en ting, man kigger på, når vi kombinerer det, er jo, at man kigger som alt fremad, fordi man siger de der flade der med, man træder ind i voksesrækker, og det er jo til dels rigtigt, men du er selvfølgelig hos os stadigvæk, og vi skal nok passe på det. Du skal vide, når du går ind i fremtiden, at alt er muligt, og du er rigtig dygtig, så det bliver meget spændende at følge dig. Vi ønsker dig det bedste, og vi tror på det. Du skal huske at passe på dig selv, for ellers er det svært at gøre noget for andre. Vi glæder os til at følge dig ude på det store hav, der hvor man kan svømme. Kære Luna, vi elsker dig, og vi er glade for, at du lige kom med i vores familie. Så er det sådan, at jeg har i mange år lige nu taget gitaren og sunget en sang. Og det gør jeg jo ikke til daglig. Jeg sidder bag skrivebordet til daglig, og derfor så siger jeg tak, fordi de har været ude i alle år. Men her til Lunas konfirmation, når min yngste datter skal konfirmere, så vil jeg alligevel alliere mig med en professionel mand. I stedet for, at I skal høre, hvad det hakkeri, når jeg har lavet i årens stykke. Og derfor vil herr Carsten Skovgaard komme og sammen med mig optræde med en sang, som jeg synes er rigtig sød, og den er også naiv, og den er ærbar, og den fortæller alt om det, du skal i gang med. Så Carsten kommer til at musik sammen, og så synger vi skal vi lige skåle, og komme med det nu der. Du er på hjem. To tænder. Altså, du skal selv på bakken, det er virkelig til det her. Der er en følelse op ved døren. Der hvor man
dør ind, og så er man lige trappet ned, så kan man